Her er en model, der viser sammenhængen mellem tanker, følelser og fysisk ubehag. Vi mennesker har rigtig mange tanker hele tiden. Nogle gange er det positive og kreative tanker. Andre gange er det negative og hæmmende tanker. Det er de negative tanker og følelser, vi ønsker at påvirke. Slip hjælper dig til at slippe tankerne, og derved skabe ro og afslapning i din krop her og nu. Slip er en meditativ øvelse, der ikke løser dit problem, men skaber ro og fokus for en stund. Mekanismen er, at særligt negative tanker om en oplevelse i fortiden eller bekymringer om fremtiden fjerner fokus og nærvær. Problemet er det fysiske ubehag eller energi, der opstår, når tanker og følelser løber af med dig. Det sidder i din krop, og du kan ikke kontrollere det. Løsningen er at mærke det fysiske ubehag, og derved opløse det. Mærk hjælper dig til at opløse det ubehag, der er årsagen til dine uønskede tanker og følelser. Når du opløser det fysiske ubehag, opnår du at blive fri for at blive personligt følelsesmæssigt ramt. Du opnår at kunne rumme en svær situation med en god energi. Selvom det er svært, så oplever du at kunne være kreativ, konstruktiv og handlingsorienteret i situationen i modsætning til tidligere. Mærkøvelsen er et godt supplement til traditionel coaching og kognitiv terapi. Pointen er, at fysisk ubehag ikke kan tænkes eller adfærdsreguleres væk, men det kan mærkes væk.